Vi starter lige herude i kulden her. Det er vores dejlige snevejr. Nu sneer det. Du kan se, hvordan det er blevet. Det var lige en vejrrapport om snevejret. Nu sneer det heldigvis. Og det sneer heldigvis til nu. Det er godt nok koldt. Nu må vi hellere trække ind i skyggen herinde. Det var lige at lave vores skov. Og her har vi håndtaget pakket ind på en anden skov. På de tidligere skove. Jeg tror, det var sådan en skov. Nå, det får vi rentet lidt. Det er der. Det sneer godt. Utrolig nok, når jeg kan grave op i Hammerbakker nogle steder. Nogle af de der grundige mere forurenede. Det er de gamle, der også passer op i. Op der oppe i Hammerbakker. Nok de mest forurenede grunde i verden. Det skal du... Nej, kommunen de der fuldstændig ligesom. Det rager til en høstblok og sådan noget. Altså en høstblok. De gider få en gang langt den grund op, ved hvad? Ved den gamle lodsplads derovre, nej. Det gider de lodsplads derovre. Det gider de heller. De vil hellere nedlægge rundkørslen, og så lave dem om til vejkryds. Og der hvor der skal være vejkryds, der laver de rundkørslen. De er sgu ikke helt kloge. De gider åbenbart ikke vedgrænt den grund op i vores skov. Det gider ikke. Det er jo den der pisse forurening ved den tidligere lodsplads. Nej, det er de ikke tid til. De har ikke tid til at rense alle sådan nogle grunde op. Nej, de ville hellere skulle lave infrastruktur. Det er jo endnu vejen om til rundkørsler og modsat. Det skal bare pusses lidt der. Det var da en overraskelse, det der papir kom hjem med. Det var det her gamle håndtag, og nu skal jeg pusse, og hvis jeg kan få træet ud. Det der lille stykke træ der. Altså hvis jeg kan bælte ud i et stykke, så får jeg lov at rydde på museum eller et eller andet. Her har vi de pletter der. Og der har vi den fra i går. Vi fik mailet den i går, vi glemte helt at filme det. At vi fik mailet den der i sådan noget sølvfarvet. Noget autolak, og pletten der, og det sneer helt vildt ind. Det sneer helt. Prøv lige at se, hvor det sneer helt vildt nu. Prøv lige at se, hvor sneer det helt vildt. Hvor meget det er. Og det sneer helt vildt. Der, og det sneer helt vildt. Og det sneer helt vildt nu. Der er godt koldt. Nu fik jeg jo sprængt ind i mit dæk. Altså ikke det der dæk, men det andet dæk, jeg havde. Det har slet ikke noget med gummi. Jeg ved ikke, hvad fanden er. Det skulle ligne gummi, men jeg tror slet ikke, det er noget med gummi at gøre. Jeg ved ikke, hvad fanden er for noget. Om det er noget dårligt gummi, det her. Eller hvad fanden det er. De sætter alt for billigt hjul. Alt for billigt hjul og sådan noget. Nu fik jeg bukket. De der stål der, der stålningen, det må jeg sgu bruge den anden dag. Det gider jeg lidt mere til. Vi er på vej ind snart. Og billig sorte gummi. Gummi. Det er overhovedet ikke noget med yummy. Der er det der. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg har fået. Billig lort. Alt det der råstål ting. Jeg så ikke at lave min nye grebenværktøj. Det er sådan en spædebord. Skal lige slives lidt op og sådan noget. Altså så skal de, der er ikke noget, normalt så sidder der en drue eller en knap, men der er ikke nogen drue på dem her, de er ret svære at bruge. Det er jo nogen der fladbanker og sådan noget, håndbanker. Nu sneer det lidt igen. Nu sneer det. Det igen, og det igen.
bist näher, ich sehe dich hin. Ich kann mich nicht sehen. Und klar, du bist ja leer hinter da, den Tunnel, den er mit Skinja sich leer. Okay, jetzt ist das Kulier leer, den der. Sehen wir mal, wie es hängen. Ja, die kann man lieber am Museum aussehen. Ja, die Museum gehen. Das geht ja ab, das ist ja gut zu tun. Das ist ein Mann aussehen. Das muss hängen, das hängt in ein modernes Hängen. Ich kann nicht mehr. Ja, ich tror, die ist so nede. Bock. Jeg snikker lige til det. Nu er vi i gang med at skrue glasplanen eller plexiglasset af her. Jeg skal lige have skruet det af, så vi kan komme ind på det der lille museum-tings der. Wow, så leger jeg med kameraet sådan lidt. Vi leger lige lidt med kameraet, okay? Så, med sådan nogle små skruer. Det er plexiglas. Det er ikke rigtig glas, det er sådan noget plexiglas. Og så skal vi lige have ryddet op her i. Nu fik vi slået glasmonstren op, eller den der museumstings der. Du kan se, den er knækket der. Plexiglas. Altså, det er plexiglas. Jeg skal lige have skrevet nogle nye skilte. Og resten, det kan vi. Så må det komme til den her sag, nu er vi lige ved at spise nogen mad. Det er rå-creme med vanilje, ikke videre og sådan noget. Og hold kæft, hvor det smager. Brot godt, godt. Det smager godt, og nu er vi i gang med at se tegn på YouTube. Hold kæft, det smager godt, det der rock-cream der. Vi fik rabarbertyvlet den. Altså i går, så smidte vi lige at spise det der til morgenmad. Men hold kæft, det smager godt sammen med havregryn og det hele. Nu vil vi se tegnefilm. Så har Bjørn, der siger dem en gang der. Og sådan noget. Så skal vi lige spise resten af morgenmaden færdig. Så har vi hele tegnefilm der. Se det derinde. Der. Tænke der. Og der. Det bliver udstillet. Vi kan se det. Det bliver udstillet der. Så skal vi lave en runde sten der. Så nogle andre sten. Så tror jeg bare, vi skriver lidt i stenene der. Det her har vi avisforsiden for den 13. marts, beklager det. Tryk på gamle aviser og sådan på avispapir. Det er den samme forside. Ostetiden og sådan noget. Det kan stæve. Min egen håndskrift, og så har jeg tilføjet lidt med to uger og sådan lidt. Så står der bare sådan en jetunion. Det tegne original. Hvem tror på hvad? Så mangler vi bare at bore hul i den der. Så skal vi lige have bore hul, så må vi pille den der navletingest ud. Jeg ved ikke, om vi kan. Det er også lige blevet mækkelig indvendigt. Nu skal vi lige passe på. Den drypper stadig. Kommer måske ikke til at virke, og vi er stadig lidt sent på den, så. Vi er meget travlt. Hej. Nå,